Næste sang er en sang, der har sin oprindelse for snart 100 år siden. Og det er jo meget passende, at vi starter med den her latinske sang, fordi gospelmusikken har sin rod i kirkehistorien. Samtidig også sin rod i hele den afrikanske historie med afrikanerne, der blev bragt til USA og benyttet som slaver. Og de hørte den her salmesang ind fra kirken, hvor de hvide drog kirke om søndagen. Og den her sang, den lærte de og blandede med deres rytmer fra Afrika og blev til spirituals, blev til ragtime musik, til jazz. Og derudaf er gospelmusikken kommet. En af de første til at introducere gospel og spirituals sådan for alvor her i Danmark, det var en dame, der hed Etta Cameron. Og hun har sunget den her sang med hendes kor. Den hedder Precious Lord. Og det er Søren Porting, der vil synge for hende. Han hedder Søren Porting. Og det siger jeg to gange, fordi nogle gange kommer jeg til at glemme at præsentere solisterne. Og derfor skal jeg huske det i dag. Så det var Natasha, der sang den første sang. Og nu er det Søren Porting.